parfumer. Hej, mig og Rebecca, vi laver en outfits of the day i dag, og jeg starter. Og fordi vi ikke kan finde ud af at klippe i programmerne nu, så bliver det sådan lidt med, at vi skifter kamera, fordi det foregår på min iPad. Okay, det første, jeg har på, det er min Nike. Rigtig smukke sko, de er ret ødelagte. Sorte Nike Free fra, hvad den hedder, Intersport. Og så et par sorte ankelstrømper på. De er grå. I grå. Det var grå, undskyld. Fra H&M. Så et par nylon-gamager på fra Føtex. Og et par gule, sådan nogle dip-dye shorts fra Levi's i USA. Og så, jeg kan lige tage den her. Jo, så vil lige den her først, så skal jeg ikke tage den af. Og så har jeg sådan en sort, langærmet tøj til overtøj. Fra Abercrombie & Fitch i New York. Fordi jeg var i USA her til sommer. Så har jeg inden under den, der har jeg en sådan en blå den er sådan silke her, og så er der sådan noget bomuldstof bagpå. Og så er den lille fashion. Det er min veninde, som jeg låner, så jeg ved ikke, hvor den er fra. Og så har jeg en pink bandeau på fra New Yorker. Og så til mine smykker, så har jeg sådan et par røde stjerneøreringe på, som jeg har fået af min ekskæreste. Ja, og jeg går stadig med dem. Så har jeg sådan to her spændingsringe. Jeg ved ikke, om man kan se dem. Kan man det? Ja. Ja, 2 spændingsringe, som jeg har fået af min mor, som hun ikke gad gå med mere. Og så bare sådan en hårlestik fra en eller anden amerikansk supermarked i USA. Og hvad står der på din hånd? Og på min hånd, der står der foto torsdag. Fordi jeg skal huske, at der er foto på torsdag. Det var vist det. Nå ja, så har jeg sådan nogle hårnåle lige fra Matas. Sådan nogle helt normalt brune nogle. Kan man se noget? Ja, det kan man godt. Vi starter ned fra igen. Jeg har lyserblå Vans på, som allerede er totalt forvasket, og hvad fuck ved jeg. Og så har jeg bare nogle hummelstrømper på. Og så har jeg nogle shorts på, som jeg tror er fra H&M. Jeg er ikke sikker. Der kommer sol ind på det. Men ja, det er faktisk bare langbukser, jeg har klippet op. Og så min sådan sweatshirt ting er også fra H&M. Dog fra drengeafdelingen. Og den her er også fra H&M. Og som I måske kan se, har jeg en sports på inderne, og den er fra H&M. Og min øreringe, det var sådan nogle små ting fra H&M også. Ja. Det var omvendt. Og det var så outfits of the day. Ja. Og så prøver vi lige at finde ud af det der med klippe på programmet. Som vi nok gør på computeren. Vi ses.